Jeg har hørt om det. Så dømt til lov. Ja. Ja. Jeg har med mig hjemme til den. Du ved det der. Og følger du en kæbe, synes du? Nej, det er det dig. Bare smag. Ja. Nu kommer meget med noget. Ja. Ja. Og lad mig se, skal det 2 eller noget. Så må I bare have en håndbevægelse. Hvor var den stærk? Det er helt bestemt. Er der gang i den nu? Ja, nu duer det sgu. Michelle, kig. Tag den der i munden. Det kan også være, den er. Så er den. Nej, ui nu jeg har højden smøjst der. Nu er det jeg. Skal ryge. Ej, det bliver godt det. Har I flere cigaretter, Michelle? Så Greta, nu kæft, der er lyd på det her. Hvad? Og allerede lagt det på Facebook. Gjorde du det, ja? Ja. Nej, hvad bliver det? Hvad er den her for? Ja, det er det. Det er ikke. Det siger ikke så meget. Nej, det er ikke. De har ellers været rigtig gode venner. Ej, det er vist det, det er det. Hvad så? Vi må ikke være sammen med Så prøv at hvad jeg siger, vil her blive optaget og komme på Facebook.